Ej, det er løgn. Der er en spiller her, der lige er gået forbi mig. Oh, surprise. Velkommen til. I dag skal vi prøve noget sindssygt sjovt, for jeg kommer nemlig til at forvandle mig om til de her chapter 5 bosses. Vi skal nære de andre spillere ved at gå rundt som dem, og når de kommer helt tæt på, så skyder jeg dem, og de kommer til at blive så overrasket. Hvis du ikke har abonneret endnu, så skynd dig at trykke på abonner-knappen lige under videoen. Det er gratis, så kunne være mega fedt. Husk at bruge koden til iTunes, den 0 til hver 14 dage, så husk at dobbelttjekke, at der står i porten. Det vil jeg sætte enormt meget stor pris på, og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Så nu skal vi altså ned og forvandle så man kan se, at der er mindst en person med, hvilket er rigtig godt. Nu skal jeg dog bare ikke lige se, at jeg er der skin på, men det tror jeg heller ikke, du opdagede. Og der går en boss rundt dernede. Det er perfekt. Så skal vi dog bare lige have fundet et våben, så vi kan altså bossen ud, eller NPC'en, og en shotgun. Og er vi heldige lige at jeg kan finde noget minis eller et eller andet? Det tror jeg også kan bruge. Hvor er der der? Okay, nice. Så har vi altså en shotgun. Og Nemesis, jeg ligger derovre. Den kan vi også godt lige tage med. Og der er sådan en der. Så skyder vi ham. Og så laver vi den her emote her. Så vi forvandler os om. Yep, det er perfekt. Og så kan vi altså gå og jagte ligesom dem. Jeg skal bare ikke få tæt på dem, fordi I kan altså godt se, at det er mig, der går rundt. Men hvis der kommer en spiller nu, så har de ingen idé om, at det er os, der går rundt sådan her. Du skal altså bare vente på dig. Jeg kommer ind og ser et pixel der. Det vil jeg da gerne lige pop. Det ser overhovedet ikke mærkeligt ud, det her. Der er slet ikke noget mistænkeligt her. Bare med shotgun. Og så er det bare at gå igen. Ej, det er altså sjovt, det her. Ej, der er Peter Griffin. Så skal vi altså lige løbe, fordi det går ikke, at han ser os. Jeg tror, vi starter væk fra ham, men jeg er ikke sikker. Jeg tror, du kommer endnu. Og så kan vi også lige få vores ting løbe ud. Så skal vi lige skynde os at gøre emoten en til gang. Fordi man kan altså kun være det i et bestemt stykke tid. Lad os prøve at gå ned ad trappen en gang. Jeg tror altså, der er en herude. Jeg vil se, når vi har skudt Peter Griffin. Vi bliver altså nødt til at gå derned. Helt derovre. What? Kan vi tage altså lige med ham en gang? Du skulle ikke se mig. Og de fighter der. Altså, selvom vi er en anelse langt væk, så prøver jeg altså bare lige at gå forbi. Jeg tror, det er første gang, jeg har set Peter Griffin være så langt væk her. Plejer han overhovedet ikke. Jeg tror, jeg så personen. Han står og kigger på mig. Lad os se. Er vi klar? Nej, det virkede alt for godt. Så kan vi altså jeg skulle sådan en der. Så løber vi lige en lille smule væk. Og så tager vi altså ja, det skin på. Så prøv at se nu. Så bliver vi et helt andet skin nu. Ej, hvor var det der sindssygt sjovt lavet. Og hun så overhovedet ingenting. Og hun stod der og jeg kiggede på mig i lang tid deroppe på jeg kan den. Og vi har en der zone, så det er endnu bedre. Jeg kunne dog godt stadig bruge noget mere shield, men altså, nu er vi en ny person, ny NPC, der går rundt. Og hvis I godt kunne tænke jer flere videoer, hvor jeg er. Jeg lader som om, jeg er de her NPC'er her. Så husk at give videoen et kæmpe stort like. Vi skal altså lige se, hvor jeg er. Peter Griffin er blevet af. Og man er kommet tættere på. Ej, de så mig. Men altså, prøv lige at se. Jeg skal lige løbe en gang, fordi I skal altså ikke løbe efter mig. De er min position sådan rimelig meget væk. Altså, bare gå rundt sådan her. Det ser altså virkelig ægte ud. De prøver at kigge op for taget om, så vi kan se nogen. Der må næsten komme nogen på på et eller andet tidspunkt. Det burde det næsten. Vi ved, hvordan spiller derude. Og lad os se. Er vi opdaget? Det tror jeg ikke. Hold så lige derovre. Nej, du skal ikke skuffe mig. Prøv at se. Hvad lader som, jeg skyder ikke rammer? Sådan, Grim. Det virkede igen. Det virker alt for godt. Der fik vi endnu et kill. Og så tager vi en ny ind ud. Og så skal vi så lige væk fra Peter Griffin gang, så vi siger en. Og så er vi heroppe. Så kan vi forvandle os igen. Så er vi tilbage igen. Og det ser så ud til, at nogen, der har været derovre og bygget lidt. Altså, det passer perfekt med, at vi bare går rundt sådan her. Nu går vi rundt på taget. Det ser måske ikke sådan helt realistisk ud, men altså, før var Peter Griffin helt derovre. Så hvorfor kan de ikke komme herop? Men næste zone har vi desværre ikke, så det kan godt være, blive nødt til at tage Peter Griffin ud. Så ser vi, at vi kommer hen et andet sted, hvor du går og NPC'er rundt. Men vi prøver lige at vente en lille smule tid for at se, om der ikke lige skulle komme nogen til allersidst. Vi skal lige skyde det her kamera, fordi det skal altså heller ikke give vores position væk. Fordi kameraet der, det fanger jo ja, kun mig og andre spillere. Men ikke dem, der går rundt her. Og Storm skal til at lukke ind nu, så jeg tænker bare, at vi skal hen og finde Peter Griffin. Så han går rundt hernede. Og så vil lige mange tak for hjælpen, fordi han har altså været rigtig god til at lukke folk hen til sig. Og så snupper vi den der medalje der. Jeg tror faktisk, vi lader hans shotgun dæk. Der kommer en ny en. Fordi den her auto-shotgun, der kan vi virkelig bare komme helt til på folk og direkte op i hovedet, når vi ser dem. Så lad os ellers bare komme ind mod næste zone og se, om vi kan finde nogle andre steder at gøre det. Og du er meget stille. Ej, så skal du flygte. Det kan du godt lade være med. Det får du heller ikke lov til, så det var heldigt nok. Så tager vi af dine grappler. Og hvis jeg så emoter nu, så kan jeg altså faktisk blive handskin. Så som vi kan se her. Så vil altså, det skin han lige var. Og det ser ud til, at fencing er stadig inde i zonen, så lad os prøve at tage derovre. Men det er ikke sikkert, at der går nogen af de der NPC'er rundt over, men det må vi lige se på. Så går vi af igen. Den rammer sindssygt godt. Så går du bare ind i min boks med den. Det gør altså ikke noget, for så kan vi så prøve at forvandle os om endnu flere gange.
Og så lad os lige få lavet den her emote her bagved. Med træet, så vi kan falde samme gang. Okay, super. Snup på den der shotgun der. Han spiller der. Jeg ved ikke om, hun så noget. Altså, så sjovt bare at jeg går rundt med alt det her kæreste her. Til hun er der. Hun aner ikke, vi er... Jeg lige går rundt med hende. Hun tror på sådan en helt normal NPC. Ej, den er tør. Skynd os at lave den igen. Lad os se den, vi brugte den ved. Ja, 1 minut og 10 sekunder. Så lad os prøve at se, hvor længe den egentlig holder. Ej, du skal ikke efter mig, Peter. Altså, den forkerte. Så, jeg skal lige... Ja, herop. Vores velkendte flugtplan. Det kan godt være, det er 1 minut. Næste der gik du ud. Så det er altså 1 minut, der gælder i. Og det skulle jeg lige til at sige. Men... Du har sættet nogen, der fighter nu. Lad os prøve at se, om vi kan komme tættere på dem. I har den her væk. Ej, der er 2 derovre, der skal til at fejle. Der er en, der står nede på lowground, og så er der en oppe i den der metalboks. Så er der også en ovenover mig. Den der top skal jeg ikke få tæt på. Så jeg prøver altså bare at gå. Jeg går rundt, som om jeg er en af dem. Eller kan virke de andre gange. Det er altid Peter Griffin, der ser mig. Det er altså ikke så godt. Nogen, der fighter herude. Ej, de går op på top og fight. Så stopper vi. Vender rundt. Og kigge lidt. Så bare en kæmpe fight i gang. Der er en, der løb lige forbi mig. Og så er en tilbage mig. Jeg var ikke klar over, der kom en anden person lige bagefter. Og så står jeg med sniperen frem med den. Så det virkede igen, så lad os hoppe ind i et tredje spil. Noget, som jeg simpelthen blev nødt til at prøve, det altså at hoppe ind i et rank game og se om. Ja, det er også cirka herinde. Og lige nu, der er faktisk Elite. Det er den tredje højeste rang, så vidt jeg ved. Så lad os prøve at se om, jeg vil også kan... Ja, nej, de her spiller til at tro, at jeg er sådan en NPC, der går rundt. Det er ikke sikkert, men det finder vi ud af. Og så skal vi ellers bare lige forvandle os om en gang. Så skal vi ellers bare ud og jeg går nu. Jeg håber så meget, det virker på de her rank-spillere. Det kunne simpelthen være det fedeste. Ej, det er løgn. Der er en spiller her, der lige har gået forbi mig. Oh, surprise. Det virkede alt for godt. Og så tager vi lige dig ud. Og lad os så prøve at forvandle os en til gang, fordi der er altså flere spillere, der går rundt her. Ej, der er en, der summer der. Jo, jeg tror da nok, hun fik et chok, fordi hun var altså ikke klar til, det var mig, der var der. Åh, ud med Peter Griffin. Så snupper vi den der pump der. Den så meget godt. Ej, det var et til kill. Får en ny en. Ham for 43. Ham igen. Det var endnu et kill. Okay, nice nok. Og vi er som sagt inde i et rank game, og går altså meget godt endnu. Jeg tror, der er en spiller herinde. Den så meget godt. Det var endnu en kill. Nice. Der kommer en ny ind nu. Så er der fight igen. Ham for 91. Det var altså ikke et særligt godt sted, du sad, fordi her der kunne du altså heller ikke sætte nogen væk. Der er altså en, der har med sindssygt mange medaljer der. Okay, lækkert nok. Der skulle den så altså lige i hovedet, hvor det skulle. Så kan vi tage alle hans medaljer. Jeg tror, han havde sådan noget... Og 3-4 stykker, lad os se engang. Vi har altså 4 medaljer nu. Så der er en medalje helt derude, der er ikke blevet taget med den. Vi er også nede på, at der kun er 3 andre tilbage. Du er så sindssygt lidt. Der er altså kun en person tilbage. 2 personer, der er lige er døde. Hej, så bliver vi headshot-sniped. Men jeg vidste, du kunne tænke dig at se flere videoer som den her, hvor jeg forvandler mig op, så husk at give videoen et kæmpe stort like. Og kan da se, at vi fik altså en lille smule procenter her i rank. Det var altså en anden plads og 6 kills. Tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.